Hej med jer. I går der trak jeg den her bøjle ud af skabet, og det gav mig lyst til at lave et indlæg, fordi at den her bøjle den fortæller faktisk både min familiehistorie, Danmarks historie og verdenshistorie. Hvordan kan det nu gå til? Ja, den her bøjle den er fra min farmor og farfars butik på Søndertorv i Aabenraa. Og det sjove eller spændende ved den, det er jo også, at der står Appenrate på den. Og det vil sige, at bøjlen den er lavet før genforeningen mellem Sønderjylland og Danmark i 1920. Og jeg spurgte så lige min far her i morges, jeg ringede til ham, og så sagde jeg, hvordan var det nu, hvornår overtog min oldefar, fordi det var faktisk min farfars far, som hed Christian Sørensen, der købte butikken her af Christian Jacobsen. Og hvornår var det nu? Det vidste min far ikke, men han sagde, jamen Christian Jacobsen han vendte jo ikke hjem fra krigen. Han var med i 1. verdenskrig, og her har han jo så kæmpet på tysk side, og det har han været tvunget til, og med stor sandsynlighed gjort mod sin vilje. Fordi Danmark var jo ligesom en del af Tyskland på det her tidspunkt, da 1. verdenskrig var der. Så det er en sørgelig historie. Men min oldefar, Christian Sørensen, han købte altså butikken, og min farfar, som hedder Niels Sørensen, han var i lære i en anden tøjbutik, eller manufakturhandler, som det hed dengang, i Aabenraa. Det var hos Peter Jessen i gågaden Aabenraa. Men på et eller andet tidspunkt, vi ved ikke præcis hvornår, men i hvert fald da min farfars læretid var over, der overtog han butikken Christian Jacobsen på Søndertorv i Aabenraa, og det er her den her bøjle er fra. Hvor længe de havde butikken, mine bedsteforældre, det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg har ikke oplevet den selv, men jeg ved, at min mor, hun i hvert fald har været julehjælp i butikken i 1960'erne. Og så er der lige historien om min farmor havde den her vittighed. Hvad farve havde Christian den 10. hvide hest? Og det var jo meget morsomt, fordi hvis den var hvid, så var den vel hvid, men hun sagde så, at den var kalket hvid. Men det, som jeg overhovedet ikke forstod, da jeg var barn, det var, at hun henviste til, at Christian den 10. han red over det, der havde været den dansk-tyske grænse til genforeningen i 1920. Så derfor skulle hun have lov at være med. Ja, så på den måde så fortæller den her bøjle både Danmarks historie, verdenshistorie og selvfølgelig min familiehistorie. Og sådan har du sikkert også nogle historier, der fletter sig ind i både Danmarks og verdenshistorien fra dine bedsteforældre. Eller måske dine forældre. Eller måske har du dem selv. Det må jeg høre om en dag. Men her er i hvert fald en lille historie fra mig. Ha' en dejlig dag.